Til at markere premieren på den store Aladdin-musical på Fredericia Teater, handler hovedhistorien i det nye Anders And-blad om alle indbyggerne i Andeby, der ligeledes skal sætte en stor musical op. I den anledning mødte Have backstage Aladdins hovedrolleindehaver, Johannes Nymark og Maria Lucia, og vi spurgte dem blandt andet om, hvilken figur fra Andeby de allerbedst kan lide. Oh, der er mange, jeg godt, jeg er meget kunne lide. Men... jeg tror, altså, der er noget... ved mig, der altid godt at kunne lide. Jeg tror nok, han hedder Fætter Højben. Ham, som var rigtig, rigtig heldig, ikke? Ja. Fordi han var heldig. Ja. Og jeg var aldrig rigtig heldig, sådan, når jeg spillede. Sej, og... Han var sindssygt sej. Ja. Jeg synes, han var rigtig sej. Det var også hård, der minder lidt om. Måske var det også det, jeg godt gad have dengang, og det havde jeg også ikke rigtig dengang. Jeg kan jo godt lide mange forskellige. Jeg har lidt svært ved sådan, at sætte mig fast kun på én. Altså, jeg kan jo godt lide figurer som Hexia de Trix og Madame Mim og... Jeg kan også godt lide Fedt Mule. Jeg synes også, det ville være ekstremt sjovt med Joachim von And. Fordi han har så mange penge. Ja, det vil jeg også gerne. Ja. Jeg tror, altså nu, så må man jo nok være helt ærlig. Ikke? Og, måske er jeg blevet bedre til det nu, så måske har det ændret sig en lille smule. Men førhen i hvert fald har det helt klart været Joachim von And. Det kunne også være Fedt Mule. Måske kæben kan identificeres med mulen, det ved jeg ikke. Men ellers så tror jeg mere bare det den der, han ligesom, han er bare lidt, han er hyggefætteren, der bare godt kan lide sådan at måske at følge lidt trop. Altså han kan også godt tage et ansvar, når det egentlig skal være. Men han vil ellers egentlig bare gerne være en del af flokken. Så er vi igen ude i at svømme i pengetanke. Det er for mega nice. Skal vi lige se en musical med Joachim von And, der har sin helt egen sangscene, hvor han bader rundt i vandet. Ja. Ej, men eller en rolle som Madame Mim kunne også være sjov, eller Hexia de Trix, eller igen Fedt Mule. Jeg tror måske, det er fordi, jeg altid bliver identificeret med hende der, den søde. Folk vil måske tænke, Andersine, det skulle være Andersine. Og det ville da måske også være meget hyggeligt og sjovt. Jeg synes, det er lidt sjovere at have noget med lidt kant på. Og Hexia de Trix er jo, hun vil bare have fat i penge. Det er da også meget. Jeg vil også gerne have fat i penge. Det er fedt. Og så er hun bare sej, helt sort og helt sådan... Hun ligner nærmest Uchi Haiku. Ja. Eller er det Uchi Haiku, der ligner Hexia de Trix? Ja, hun kom først. Ja. Og så Madame Mim, hun er jo bare stor og lidt goofy, og hun kan trylle og sådan noget. Det er da, jeg vil da gerne kunne trylle. Det er sejt. Det og så har hun lilla hår og sådan noget. Det bliver sjovt, prøv. Jamen jeg står faktisk lige og tænker på to, og jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvad de hedder. Men den ene af ham der, hedder han Gizmo. Gizmo, er han ikke fra Andeby? What? Hedder han det? Ham der, der kan flyve, han har sådan en propel. Og så er han sådan superheltagtig. Jeg tror, han hedder Gizmo. Gizmo And, det tror jeg, det hedder han. Jeg kan slet ikke huske. Han er jo mega sej, men det er sådan en superhelte drøm, tror jeg. Det gad jeg fandme også spille. Nå, hvor sejt. Men også ham, Geogærløs. Geogærløs. Ja, ham gad jeg også godt være. Prøv at tænke, jeg kunne opfinde en lille der sindssygt. Eller den lille hjælper. Det kan også være fedt. Så skal du ikke sige noget. Nej, men det er også lidt sjovt. Så skal man bare bruge pæren. Siger han ikke sådan noget? Helt. Jeg kan ikke huske, hvad han siger. Nej. Er det ikke mere sådan nogle klinke-lyde? Jo.